og velkommen til Ali Inn. Mit navn er René. Hvad kan jeg dig med? Jeg siger dig, jeg kom bare for at spørge om vej til sanatoriumpanelen. Ja, en Ali surprise. Jo, er det med pomfritter og ketchup til? Nej, jeg kommer jo bare for at spørge om vej. Er det med cola til? Skal jeg bestille noget mad for at kunne få et svar? Kunne vi friske med en dessert? Vi har tilbud i en begrænset periode på vores nye almuffin, og hvis du er heldig, så kan du ske at få et fødselsdagslys i, hvis du altså har fødselsdag. Nej, jamen altså... Ja, tak. Der går lige et øjeblik. Værsgo her. Her er deres bestilling. Der er en, der er sulten, hva'? Tak. Nej, altså, jeg har slet ikke bestemt det her. Nå. De ønskede måske gigamenuen. Det beklager jeg meget. Lige et øjeblik. Nej. Nu er du bare lige stående. Ja. Jeg vil bare stille et spørgsmål. Ja, et spørgsmål. Ja. Så gerne her. Hvad kan jeg gøre for dem? Ved du, hvordan jeg kommer til sanatoriumplaneten? Sanatoriumplaneten? Ja. Sanatoriumplaneten? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Til tjeneste, selvfølgelig. Prøv at se her. Du skal bare lige til højre. Højre. Venstre. Indtil du kommer til stjernebilledet Tyren. Løven. Og så skal du bare lige forbi Mælkevejen. Første til højre. Nej, eller er det... Anden til højre. Og så skulle det være lige i nærheden. Cirka. Undskyld, det tror jeg ikke, jeg fatter endnu, at det fis af det der. Nej, det forstår jeg godt. Jeg kan undersøge det nærmere. Ønsker I noget at spise, mens de venter? Vi har tilbud på al barbecue ribs og vores nye al chicken. Altså i en begrænset periode selvfølgelig. Nej tak, jeg er slet ikke sulten. Nå, okay. Ja, det er egentlig underligt taget betragtning, at jeg har rejst så længe. Nå, så de rejser. Jamen, det var da heldigt, for vi har et helt specielt tilbud til rejsende. Al Travel, hvor man får burgermenuen i pilleform. Giver en tilfredsstillende mæthedsfornemmelse i helt op til 15 minutter. Nej, tak. Eller vores cheeseburger med ekstra ost. Køb 10 og få 1 gratis. Udgør næsten et mættende måltid. Nej. Så farvel og på gensyn. Og tak fordi de besøgte Ali